Ja, Ernstrup, ja. Jeg hørte jo et fantastisk foredrag, som du holdt på biblioteket om Tom Christensen. Og så tænkte jeg, den mand må jeg altså have til at fortælle noget mere. Du ved en masse om Tom Christensen. Hvor skal vi begynde henne? Ja, allerførst så vil jeg da gerne sige, at det var ikke bare mig, men vi er tre i et team. Det var Kirsten Lockhart, som spillede på flygelet eller på klaver, og Kurt Bay, som var solist, og så var jeg jo bare snakket gode tårer. Det er rigtigt. Så det var et team på tre mand, som var i gang med Tom Christensen, og det har vi været igen nogen tid. Ja. Og foredraget, eller kurseriet, eller hvad vi skal kalde det over på biblioteket, havde vi bygget op på den måde, at vi havde fundet nogle kasser, som vi synes vi kunne putte nogle af Tom Christensens digte ind i, for det var lyrikken, vi beskæftigede os med der. Og for sådan at have en lille smule hold på det, så startede vi med lidt om hans barndom og ungdom. Og ja, Tom Christensens liv begyndte i London, for hans forældre, Peter L. Christensen og Marie, ville på grund af, ja, der var vel en almindelig udvandrertilbøjelighed hos en del af den lidt trængte befolkning. Og de havde så altså fundet ud af, unge var de, meget unge endda. Hun var ikke engang fyldt 18, da de rejste til London. Men de havde altså fundet ud af, at de ville tage derover, og Peter fik job, og han fandt et sted, de kunne bo, og det var primitivt, men det var i hvert fald bedre end det, Maria havde oplevet i sin barndom. Og der kom så Tom Christensen til verden den 4. august 1893. Så boede det i London i en 3 års tid, men så kom der brev fra en farbror, at der var gode muligheder for at etablere sig selv hjemme i København. Og det syntes Peter var en udmærket ting, for han var egentlig ikke nogen særlig udvandrertype, hvorimod Marie var meget mere, ja, hun har vel været lidt mere varmblodig end Peter. Mm. For hun skulle efter Tom Christensens et essay, han har i en bog, der hedder Åbenhjertige fortielser, hun skulle være blevet aldeles rasende og have sparket det her brev rundt i huset. Nå. Men det endte i hvert fald med, at de rejste hjem, da Tom var lige knap 3 år. Og så etablerede de sig i Nyhavn med et lille værksted i Lille Strandstræde, i en baggård, og en meget primitiv lejlighed. Og der blev det så boende i en 3 års tid. Og når man tager alderen, han var bare 3, og indtil han var omkring ved de 6, så det var bare en 3 års tid, de boede der, og han var ganske lille. Ja. Men det har sat sig et dybe spor i hans produktion, fordi mange af hans ting er henlagt til Nyhavn. Hans personer er i et vist omfang også hentet der, og scenerierne og så videre. Og ja, noget af det første, vi i vores foredrags- eller kurseri gav, det var, at Kurt sang en vise, som Tom Christensen har kaldt Nyhavn. Og hvor han synger, hvordan det er i Nyhavn, sådan ved solnedgangstid. Skal jeg læse det? Ja, meget gerne. Ja. Det toner som en fløjte, når solen daller ned. En ensom ocarino af trøst og aftenfred. Det soner, og det sakner alt, som vil fortræde. I gadedøren står jeg og fløjter sagte med. Nu fløjter jeg om roser, for det er solnedgang, og alle gavle lyser den hele stribe lang. Nu fløjter jeg om roser, og blå forglemmer jeg om solen og om himlen, men rosa mest om dig. Nu fløjter jeg om skibet, der suser svagt i lønnen,
de båndede sig i søvne, som havde de et køn. Det dønner, og det drager i Nyhavns dybe vand, som i mit eget hjerte, fordi jeg er en mand. Nu fløjter jeg om bølgen og sømandspigens gråd. Der banker der et hjerte ud i en motorbåd. Men at mit eget hjerte har taget stærkt på vej, og døver bådens dunken, det skyldes Rosa dig. Nu fløjter jeg om duer, der søger skumringsro i ly af skæve tage, hvor der er bo for to. Nu fløjter jeg om roser, som ensom går på træk, ak, kunne jeg dog fløjte din lille sygdom, Mæk. Nu fløjter jeg om roser, hun har en skygge med. Det er en sælsom lykke, en lykke med fortræd. Nu tænder du din ampel for ham, din skyggedreng. Nu fløjter jeg usagelig den røde sol i seng. Klar. Så det var jo lidt trist. Ja. Måske et minde, men det er... Ja, man skal jo passe på, at man ikke blander digterens jeg og digtets jeg sammen. Nemlig. Det... Ja. Nå. Men efter Nyhavn, så flyttede de blandt andet ud til Østerbro, og der boede de, da Tom skulle begynde i skolen. Så han kom i Vibenshus skole. Den ligger på, ja, tæt på, hvor Jagtvejen støder ind i Strandvejen. Ja. Og der gik han i de første skoleår, og han må have været en flink elev. Han har nok været lidt stilfærdig af sig. Kan man forstå både af, hvad han selv skriver, mm-hmm. og hvad andre har fortalt mm-hmm. om ham. Men han klarede sig fint i hvert fald, og blev indstillet til at komme i den kommunale belønnings- og betalingsskole, som ligger i, eller som lå i Islædgade. Ja. Det er formodentlig for længst opgjort. Mm-hmm. Men det var lidt af en eliteskole, og der var mange, mange ansøgere fra de københavnske kommuneskoler. Der var over 125, skriver han et sted. Mm-hmm. Men der skulle kun antages, eller der kunne kun optages 25. Mm. Og en af dem blev altså Tom Christensen. Ja. En anden var Emil Bønnelykke, som jo altså også var en digter, der var noget i vælten der i, ja, første fjerdedel af det 20. århundrede især. Hans lys falmede ret hurtigt. Men han havde i hvert fald, Bønnelykke havde stor betydning for Tom Christensen. De havde et ungdomsvenskab, som holdt igennem de unge år, men som siden kom på vågeblus. Mm-hmm. Hvad Tom beklagede meget på et senere tidspunkt, men der var det i grunden lidt for sent at mm-hmm. beklage det. Mm-hmm. Men han kom så i den her kommunale belønnings- og betalingsskole, og derfra fik han præliminæreksamen, og med præliminæreksamen kunne han gå videre i Henrik Madsens Gymnasiums 2. G, yeah. hvis han inden sommerferien fik læst op på nogle mm-hmm. af de fag, som klassekammeraterne havde overstået i løbet af det første gang. Ja. Og det gjorde han. Og så kom han i 2. G med det resultat, at han så fik en udmærket studentereksamen i 1911. Ja. Og hvad så? Ja, så kom han på Københavns Universitet og gav sig til at læse dansk som hovedfag og tysk og engelsk som bifag. Og han havde i skoleåren beskæftiget sig lidt med lyrikken og også i gymnasietiden. Og i gymnasietiden havde han blandt andet også truffet nogle Fridtjof Brandt, som sidenhen blev professor ved Københavns Universitet og var psykologi, tror jeg nok. Mm-hmm. Nå. Det husker jeg ikke helt bestemt, men Fridtjof Brandt var i hvert fald også en person, som kom til at betyde meget. Han
sagde til de digterspiger, som han kom i nærheden af, som altså var Tom Christensen og Emil Bønneløv, han sagde, tag dog byen med i jeres emnekreds. Og det gjorde de to for fuld musik, må man nok sige. Så de skrev bydigte, og Bønneløkke havde foden indenfor hos et tidsskrift, som Gældsted var blandet op i, og flere andre af datidens kulturpersonligheder. Der havde Bønneløkke fået noget optaget, og så var det jo en smal sag for ham at introducere sin ven Tom. Og Tom fik alt i alt i X-Lax optaget nogle by- og proletar, eller proletar- og bydigte, kaldte han dem, og 12 i alt. Og de dannede sidenhen stammen i Tom Christensens første digtsamling, som kom i 1920, Fribytterdrømme. Så ja, i studentertiden, der mødtes de jo mange gange i universitetets kantine. Kannibalen kaldte det, hed den også i mine unge dage. Mm. Det hedder den formodentlig stadigvæk. Ja, sikkert. Og ja, så læste de op af egne produkter, og Tom begyndte allerede i 1912, altså et år efter studentereksamen, og skrive på en roman, som han gav navnet O.V. Mm-hmm. Og det kan måske være på sin plads i den forbindelse at sige, at han hed ikke bare Tom Christensen, men han hed Åge Tom Christensen. Ja. For øvrigt så var embedsmanden i London helt ude af jaketten over, at forældrene ville kalde ham Åge. For Åge, udtalt på engelsk, det lyder nærmest som et nys. Ja. Og han havde forklaret forældrene, at det her Tom, det var et navn, man gav til gale handkatte. Ja. Men, nå, det er en anden historie. Ja. Men han var 8 år på universitet. Ja, det synes jeg er længe. Ja. Om at blive kendt af. Ja. Så han har ikke været den flittige student, det tror jeg ikke. Nej. Og det giver han også udtryk for forskellige steder, at altså universitetets mørke lokaler og kedsommelige atmosfære. Nej, jeg tror, han har om ikke ligefrem haft studenterforeningen som hovedfag og vildstue som bifag, så har det været lidt i den retning. Ja, ja. Men han havde altså nogle gode kammerater, som han jævnligt mødtes med hos en tegner ude i Valby. Så er vi inde på Valbyparnasset? På Valbyparnasset, ja. Og det var Bønneløkke, og det var Bergsted, og det var mange andre ganske unge mennesker. Og de mødtes jævnligt derude, og fru Christensen havde altid en stor kan kaffe parat til dem. Og ja, men Tom Christensen skriver selv ikke ret meget om disse, men Jens Andersen har skrevet en tyk bog om Tom Christensen, Dansende Stjerne, hvor I han blandt andet også gør rede for en hel del af, hvad der skete på Valbyparnasset, som han altså har kunnet grave frem af forskellige kilder. Og altså, herr Jørgensen og fru Jørgensen, de har åbenbart været sådan stille i baggrunden, men har altså ladet deres hjem være et fristed for disse unge mennesker. Ja. Og på Valbyparnasset, der læste de også op for hinanden, hvad de nu havde gjort. Mm. Og blandt andet altså Tom af sit OV, som aldrig nogensinde blev trykt. Nej. Der findes to utrykte udgaver af denne OV, som jeg jo altså ikke har læst. Nej. Men så nærmer vi os 1919, hvor han er færdig. Ja, i 19 blev han færdig med sit kandmagstudium, og for at kunne blive ansat som lærer, måtte han jo altså have pædagogikum med, og det fik han også overstået, og der er et dejligt billede af ham, hvor han står på universitetets trappe, netop så han er blevet færdig, og han ligner slet ikke vores studenter.
Han er i blød hat, og han er i frakke, og han har en højtidlig mappe under armen. Hvor der er studenter ganske ukendelige i forhold til det, i hvert fald. Nå, men han blev altså kendt med, og så fik han nogle lærerjob. Og i nogle af hans essay kan man forstå, at han både har undervist på gymnasier og i mellemskole, men især havde han en længere periode, hvor han underviste på Niels Brock. Det var på aftenkursus for unge piger, som skulle lære noget engelsk. Ja. Og det penge skulle der jo til, for der var jo altså andet i verden end lige netop undervisning og universitet og den slags. Men det mordede ham til synligheden ikke så lidt. Det giver han klart og tydeligt udtryk for. Men han fik altså i 20 udgivet sin digtsamling Fribytterdrømme, og det medførte, at han fik en invitation til at komme i audiens hos Politikens berømte redaktør Henrik Kavling. Og Kavling sluttede audiensen med at foreslå den unge kan med, at han skulle skrive en kronik til Politikken. Og det gjorde så Tom Christensen også. Han rejste ganske kort efter den her audiens til Tyskland på en studierejse, har det vel været, eller dannelsesrejse, eller hvad man vil kalde det. Og han skrev også en kronik hjem om noget uro, der var i München. Han var godt nok alle andre steder end i München, men derfor kunne han jo godt skrive om det. Og kronikken kom hjem, og den blev antaget, og så havde han fået en indenfor i journalistverdenen, som interesserede ham betydeligt meget mere end undervisningsverdenen. Ja. Og så fik han et midlertidigt tilknytningsforhold, som sidenhen blev et permanent forhold, og han blev ansat som litteraturkritiker og anmelder. Ja. Og i den forbindelse vil det nok være passende at minde om, at han havde truffet Ruth Lange, som var datter af Politikens kulturredaktør, Svend Lange. Det var ved en oplæsningsaften i Admiral Ove Geddes gård i 1919, tror jeg det var. Og de to lærte altså sådan hinanden at kende og giftede sig i 1921. Og ganske kort efter deres giftermål fik de en frirejse med ØK's Tonkin til det fjerne Østen. Og det var en rejse, som fik stor betydning for dem begge to, og som de begge var meget begejstrede for. Og som altså også satte sig tydelige spor, meget tydelige spor i Tom Christensens produktion. Skulle vi ikke høre en prøve på det? Skulle vi ikke høre en prøve på det? Jo, det kunne vi da godt. Der er en lille episode, som handler om, hvordan de i Kina går spaceretur med deres fuglebuer. Wuxingdong. Jeg synes, jeg så den der. Du er nok bedre kendt i dit eget manuskript. Ja, den er der. Ja. Wuxingdong. Ja. På zigzagbroen til Wuxingdong, den lille skidende pavillon med mørk med snørkeltage og gyldne snit og bambusvægge beklædt med skidt. På zigzagbroen går hver mand tur med højt opløftet fuglebur, så alle fugle på bambuspind kan næppe lykke af solens skin. Se solen knitre på Wuxingdong, den lille bambuspavillon. Den stænker sol på den lille dam og hælder sølv i den mørke slam. Ja, her er lykke og her er ro, her burde alle fugle bo. Og som forsoning med livets lid i triller dele den træske tid.
Her stanser alle i særligt hvil, og fuglen vækker hjertesmil, imens den ringler sin lille gong på zigzagbroen til Wu-Sing-Dong. Ja, det kom til at betyde meget for Tom Christensen. Det gjorde det i høj grad. Ja. Han fik i 1922 samlet en serie digte i fra med netop Østenrejsen som tema, eller som Kina især, en samling, som fik navnet Påfuglefjeren. Ja. Og den indeholder noget i retning af over 20 digte, alle sammen med temaer derudfra, og ja. Wu-Sing-Dong er en af dem, et af digtene. Mm. Ægteskabet varede ikke så længe. Han var ikke gift med Ruth så længe. Nej, det sled noget på ægteskabet, at Tom ikke altid gik lige direkte hjem fra redaktionen og til hjemmet. Hvor boede de først? De boede først på Bispebjerg, hvor deres søn i øvrigt kom til verden, Erling hedder han, og flyttede siden til Istedgade. Men som sagt, turen gik ikke altid lige hjem. Hotel Kong Frederiks bar lå lige nærheden, og det var noget af et tilholdssted for journalisterne fra, formodentlig fra både Berlingeren og fra Politikken. Men det er selvfølgelig Politikkens folk, man hører mest om i Tom Christensen forbindelse. Og som sagt, turen gik ikke altid lige hjem. Og så var der også i 1926 det, at Tom forelskede sig meget voldsomt i hvert fald, i en kusine til Ruth, Bitty Berg. Og det var meget hit, og Bitty var en varmblodig og meget køn pige. Og det endte i hvert fald med, at Ruth lige efter nytår i 1927 pakkede sin tandbørste ned og drog hjem til forældrene med sønnen. Og så var Tom alene der, og det var lige ved, at han var ved at drive ud på drikkeriets overdrev, men blev dog holdt noget tilbage af Bitty, fordi hun tog lidt tøm i ham, men det var lidt slemt en overgang der. Men han blev boende i Istedgade en kort tid, og flyttede derefter hjem til forældrene ude, som var flyttet ind i Riksfabrikken ude i Valby. Mm-hmm. Og der boede han så hos forældrene i en del af tiden. For en anden del, måske den meste, delte han med Bitty i hendes villa oppe i... Var det Hornbæk? I det nordsjællandske. Var det Hornbæk? I Hornbæk, ja. I Hornbæk. Det er der med ægier, hvor han har været i vandet, der er ikke med ægier. Ja, jo, men forinden så tror jeg nok, at vi lige skal have fat i, at han gik hen og blev afholdsmand. Ja, det er vi da nødt til, for det er da ret det var sensationelt. For det skete i 1927, hvor han havde været til et gevaldigt drukgilde et sted, som var endt med, at han havde slået en sifon i stykker på knollen af en anden værtshusgæst. Nej da. Og det er jo altså ikke nogen lille ting, så politiet blev tilkaldt, og Bitty blev tilkaldt, og hun fik ordnet tingene, så han kunne komme hjem og sove rusen ud. Mm. Og da han så vågnede af den, fordi han havde været i detentionen adskillige gange, det var slemt. Ja. Men da han så kom til sig selv, så blev han klar over, at nu måtte der altså ske noget alvorligt. Så startede han
sammen med Anton Hansen, som var tegner ved Socialdemokratens presse, og i øvrigt en meget flittig bogillustrator sammen som Anton Hansen. Ja. Men han var altså en af de gode venner, og han fik Hanne Tom lidt på land, og fik altså, de fik startet, og så Harald Bergstedt var med i starten af den her afholdsforening. Og den fik flere andre med, også af skribenter af forskellige slags. Og det medførte altså, at der blev en cirka treårig fuldstændig tørlagt periode. Og det var godt nok for Tom, for så kunne han få skrevet den store roman, som han gik svanger med. Hærværk. Og Hærværk er jo altså en fortælling om en boganmelders ihærdige forsøg på at gå i hundene. Der er det måske også opportunt at fortælle, at Tom til en rustale til studenterne i studenterforeningen havde anbefalet dem at bruge deres rusår til at gå i hundene. Som sagt, han havde selv været godt på vej i hvert fald, men afholdsperioden gav ham så altså lejlighed til at skrive Hærværk, som udkom i 1930. Ja. Kort tid før jul, sådan den passede ind i julesalget, og kritikerne de var lidt forbeholdne til at begynde med, men Knut Hamsun havde læst bogen og var meget begejstret. Og da han jo altså var litteraturens grand old man, så havde det jo en vis indflydelse på, hvad også andre mente. I hvert fald så blev bogen solgt, og der måtte et nyt oplag i trykken, der deles omgående. Og bogen blev faktisk en stor salgssucces, men har altså også fået en vid udbredelse senere hen. Ja. Der er kommet flere oplag af den, den er oversat til adskillige sprog. Mm. Og herhjemme er der vel alt i alt trykt cirka 250.000 eksemplarer. Og filmatiseret. Og filmatiseret blev den også for en del år siden med Ole Ernst i hovedrollen som Ole Jastrow. Og med mange andre kendte skuespillere i de forskellige roller. Ja. Hvordan gik det så med Bitty og afholdsværket? Ja, de havde jo altså en del tid sammen i Bittys hus. Og nu nævnte du før, da han kom ind som ægier. Og det har han også sat i et digt. Bitty havde en gang, hvor han var kommet travende op fra søen, eller fra Kattegat, så havde hun sagt, der kommer ægier. Og det er nok også det, der har inspireret ham til digtet, der hedder Saltvand. Jeg svømmer ind fra Kattegat som grønne soverstrand igennem storm opskyllet tang. Du Sjællands sørgerand, det synes jeg er meget fint billede. Nå, du Sjællands sørgerand. Jeg går i land på rullesten, og vandet driver af min hud, og jeg er blank på sjæl og krop som havets stæsse unge gud. Jeg føler, jeg har saltvandsblik og ægiers æden mod til Kattegattes dristighed gav rytme i mit blod, og jeg er en bistor gud, som gik den gud i dag i land og satte sin europafod med våde spor på Hornbæk strand. Fra panden stryger jeg mit hår, mit saltvandsmørke hår, og træder over både sten og knuste muslingsgård. Jeg jubler tindrende goddag til Sjællands sommerlyse bred, som ruller op af Kattegat og bølgesval lyksalighed. Se, sommerens gud på Sjællands ø er født af hav som jeg. Jeg retter mig atletisk op i denne gudeløg, og bag ved Gud, ja, det er mig. Står snøftende en pjaskvåd hund, o ægiers hund, med gudeskæg og med en vragstump i sin mund.
Ja. Det er et dejligt digt. Og han har nok både, altså han var vældig glad for at svømme, og det havde han været i hele sin ungdomstid, og ja, altså manddom også. Ja. Svømme lange, lange ture. En gang var han der lige ved at komme galt afsted i Øresund, men det er en anden historie. Ja, ja. Ja. Og atletisk har han også været, og det var som sagt i en afholdsperiode der. Ja. Så det har været godt for ham. Det har været godt for ham, ja. Men så skete der jo altså det, at Bitty gik hen og forelskede sig i Peter Tutan. Og det var lidt efter nytår, da Tom, altså i, lidt ind i 1931. Og så opgav Tom sit medlemskab af afholdsforeningen og var igen ved at falde i mosen. Men igen havde Anton Hansen ham på land og sørgede for, at han fik en rejse, som skulle have taget ham til Moskva. Men Tom strandede i Riga, fordi der var problemer med at få visum til Rusland. Og når han nu var der, så kunne han lige så godt se at få det bedst muligt ud af det. Og det gjorde han, og han skrev hjem til Bitty, at han stadigvæk elskede hende. Men han fortalte også, hvordan han fordrev tiden, og med hvem han fordrev tiden. Og det kom der som en også ganske dejlige digte ud af. Ja. Men en skøn dag, så vendte han alligevel tilbage til det københavnske. Og tilbage i København, ja, så kom han jo igen i sine værtshusvenners lag, og blandt andet traf han nede i minefeltet nede i nærheden af Nikolaj Kirke og Nikolaj Plads. Gerda Westermann, hun var køn pige og en livlig pige, og de forelskede sig i hinanden og giftede sig. Og så var de for øvrigt gift i 10 år. Men der var den hage ved det, at Gerda var mindst lige så glad for de alkoholiske drikke, som Tom var. Så det var et forrygende ægteskab med to skilsmisser og en masse ballade. Og det sluttede, ja, Tom blev jo altså i 1943, der blev han 50, og det blev fejret i de små haver ude på Frederiksberg. Det var under krigen, må man huske på, så... Ja. Men Københavns overborgmester var der, og i 43, det var jo ikke ret længe før den 29. august, den 4. august, han blev 50, og ganske kort efter det begyndte så disse folkestrækker og det store ballade, og den 29. august med flåden sænkning og regeringsafgang osv. osv. Men Gerda døde i december måned, kort før jul. Tom kom hjem. Hvorfra, det ved man ikke rigtigt, men han kom hjem i hvert fald. Og der lå Gerda i sin seng. Han troede, hun sov. Men det viste sig, at hun var død. Ja. Og så røg han rigtig ud i tårene. Mm. Hele 1944 gik med drukture og indlæggelser på psykiatrisk afdeling og på detentionsophold osv. osv. Til han en skøn dag bankede på hos en veninde, der... Var det Bosse? Var det Bosse? Nej, det var ikke Bosse. Nå. Det var det hende, der var med i den her forening, der skulle redde ham. Altså, Ruth dør. Ja. Nej, hun hedder ikke Ruth. Nej, det var Gerda. Gerda dør. Gerda Westermann. Gerda Westermann dør. I december måned. Ja, og så er det Martha Karl, der er med til at samle ham op. Ja, fordi altså langt hen på året der, eller et stykke hen på året i hvert fald, fordi der går nogen tid op. Men så banker han på hos Martha Karl. Og Martha er altså en gammel bekendt, og Martha tager sig af ham og får ham i en fjernsynsudsendelse, som blev sendt. Det var Kaiser, der tog den for nogle år siden, og jeg har en kopi af den. Mm. Der fortæller hun, at han jo altså så
forfærdelig ud. Mm. Laset og pjaltet og snavset, men hun fik ham altså indenbords og puttet i badekarret og fik ham shine nogenlunde op, og så holdt hun altså lidt tjek på top for resten af den tid der. Og der er nogle græslige historier om, hvordan han på Amalienborg Plads havde lukket en tysk officer med sig hjem og spærret ham inde. Og havde nogle skrækkelige historier. Mm. Men i hvert fald Martha fik sat lidt skik på ham, og i hvert fald fik sat så meget skik på ham, så han, da krigen hørte op, så var der en overgang, hvor han faktisk var planlagt og skulle have været til Østen som krigskorrespondent. Og det var kommet så vidt, så han både havde fået engelsk uniform og pakket en kuffert for at tage afsted. Men så kom jo altså ved J-dagen den 15. august 1945, og så kunne han jo pakke uniformen ned og kuffert den ud. Ja. Så der blev ikke noget af det. Men ikke ret længe derefter træffede han så Bosse, som kom her fra det svendborgensiske, og Bosse var skilt fra sin mand og boede så sammen med sin datter. Det meste af tiden var datteren hos hende. Og Tom og Bosse forelskede sig i hinanden, og det var godt nok for Tom. For i 1946 giftede de sig og flyttede så til Bosses hus over på Grasen herovre på Turø, Æblehuset. Og der boede de så med Bosses datter Lone og blev boende der i nogen tid. Der var kollegaer i København, som overhovedet ikke kunne fatte, at Tom kunne være derovre. Men Tom befandt sig udmærket, og det var passende langt væk fra det københavnske værtshusliv, som havde betydet så meget for ham tidligere. Og forbindelsen med forlæggere og redaktion og så videre gik ganske udmærket. På Politikken sagde man, at det var nemmere at få fat i Tom på Turø, end det var at få fat i ham i København. Så opholdet på Turø var vel til glæde for alle parter. Det var ikke nogen afholdstilværelse, Tom kom til herover på Turø. Han havde sine ture på Krogen og Lone har mange gange hentet ham på krogen, og de har fulgt sig hjem, og det har været hyggelige spaceretur. For Tom var altså et vennesendt menneske. Og men det var, når han var færdig med at skrive, ikke? Han skrev først. Ja, altså først. Når han skrev, så skrev han. Ja. Og han skrev jo meget på Turø. Jeg tror, der er 28 titler, bogtitler, fra hans tid på Turø. Ja. Og det er en dårlig præstation. Ja. Plus har han jo altså holdt forbindelse med sin avis og skrev sine kronikker, og jeg kan ikke huske tallet, men det er tæt på at være astronomisk, hvad han gav af artikler. Ja. Det var bevaret, det er jo sådan nærmest journalistisk præget. Mm-hmm. Men han var meget flittig i sin tid på Turø. Efter nogen tid købte de Torelore, som ligger heroppe på Dejshøje, på vestkysten af Turø. Det hus, som Sofus og Karin Michaelis havde ladet bygge, og hvor de havde boet igennem nogle år, og som stadigvæk var Karins, efter at Sofus, Michaelis og Karin var blevet skilt, og Karin for øvrigt boede under krigen i det amerikanske i USA. Mm-hmm. Men hun ejede altså stadig huset, da hun kom hjem, men på et vist tidspunkt så overtog altså Tom og Bosse Torelore og flyttede derover. Og der har en herlig beskrivelse af, hvordan det er at flytte ind med et næst af bøger i det essay, der hedder Bøger, Bøger, Bøger. Ja.
Det er en ganske morsom fortælling. Ja. Mm. Men der prøvede de så og Bosse og Nåne deltog jo så i Toms dagligdag. Ja. Og ja, Bosse satte sig mange gange, har nogen fortalt sådan, når Tom havde besøg af nogle af sine litterære venner og kolleger, så havde Bosse sat sig sådan i en krog og sagt, åh, må jeg ikke godt høre med? Ja. Og nogle har i hvert fald fortalt mange rare oplevelser fra sin tid ja. Med Tom derovre, ja. Da hun var stor pige. Ja. Og produktionen fortsatte jo altså derovre i lange baner. Blandt andet lavede han sammen med tegneren Poul Christensen. Jeg vil sige Christensen, Poul jeg tror ikke sige det. Hedder. En to meget smukke bøger. Den syngende busk og De tabte ansigter, som Poul, så altså spejderen, det han kaldt, som han illustrerede med nogle meget smukke tegninger og tryk. Alt sammen var det udvalg af Toms tidligere digtning fra 20'erne, det meste af det. Ja. Men et par meget smukke bøger, som jeg jo altså også har. Ja, det er klart. Det er klart. Han var ikke havemand. Nej, det var han i hvert fald ikke. Du ved godt, hvor jeg vil hen. Ja. Til Trillebørns... Trillebørns morgensang. Det kommer vi til at klippe ud. Ja, men det er godt. Nu kan jeg se, at du har fundet Trillebørns morgensang. Ja. Trillebørns morgensang. Gider vi, gider vi, gugger vi ej. Knirker det hen af den knortede vej. Først kommer børn, og så kommer jeg. Gider vi, gider vi, gugger vi ej. Du er gebrækkelig, skrækkelig syg, hyler min bør, som just ikke er ny. Sådan er sangen i tidligste gry, jeg er for skrækkelig syg. Hjulet er humsk, og det humper i hop, og uopslideligt hyler det op. Det gør ulideligt ondt i min krop, nu må vi snart holde op. Skal du da læse mig stopfuld med løv? Laser og løv, og så stene og støv, stønner min bør, så jeg næsten er død, opslidt og udslidt og sløv. Hvorfor skal løv ikke ligge i ro? Hvorfor skal sten ikke ligge og gro? Hvorfor skal vi slide sønder vi to? Lad os få ro, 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 ro. Ja. Det er daktyler. det var Trillebørns morgensang. Ja, ja. Ja. Det har været en god tilværelse, han har haft på turen. Ja, men det har det da givetvis. Det har det da givetvis. Og, så nogen har fortalt, at dagen igen, når han arbejdede med sine ting og sager, så skulle der gerne være nogenlunde ro i huset. Og så var der altså mælk til frokosten, og det var først ved solnedgang eller hen ved aftenstiden, når dagens arbejde var overstået, så først kom der øl på bordet, og hvad der ellers sådan kunne være. Og altså, fleden var enormt klar og åbenlyst for ja. Alle andre. Ja. Han var også meget pædagogisk, når han talte, når han så hendes stile og så videre. Han var god til at gå ind i hendes stile, når hun skrev stile i skolen. Nå ja, i det hele taget så der var havde de to et meget nært forhold. Ja. Og på de ture, hvor de gik fra krogen eller fra nogle af vennerne, hvor nu Tom havde været og,
hvor nogen gik hen og hentede ham. Der fortalte han om både det ene og det andet undervejs. Så hun fik meget god information af Tom. Han købte chokolade til hende hver dag. Nå, det har jeg ikke hørt. Det har hun fortalt mig. Ja. Når han gik til købmanden, så havde han altid et stykke chokolade med, hjem til hende hver dag. Ja. Jo, men altså, når man taler med nogen om Tom, hun bor lige derovre på den anden side, når man taler med hende, så er det ganske, ganske klart, at Tom har fået en meget, meget stor plads i hendes hjerte. Ja, men det havde han jo også hos beboerne på Turø. Han blev udnævnt til æresborger. Han blev æresborger, Og ja, der var nok lidt af et kapløb med tiden der. Fordi det var i 1970, hvor kommunesammenlægningen stod lige for døren. Og jeg tror nok, at kommunesammenlægningen var per 1. april. Så det havde været i det tidlige år. Men man havde i Turø Kommune talt en del om det der med at gøre top til æresborger på Turø. Men så tog det altså fart, dengang kommunesammenlægningen nærmede sig. Men de nåede det på Turø og for ham. Udnævnt til æresborger, der hænger et fint patent over i mindestuen, over biblioteket, Turø Bibliotek. Ja. Så de nåede det der, og så da kommunesammenlægningen jo altså så skete per 1. april, så var det heller ikke så grumme længe før Svendborg fulgte i kølvandet, og også udnævnt ham til æresborger. Så han er dobbelt æresborger. Ja, så han er dobbelt æresborger. Ja. Men det var i 1970. Ja. Så der lever han kun 4 år mere, ikke også? Ja. I 74 dør han. Ja. En naturlig død. Ja. Altså jeg mener, han er ikke syg. Han var meget syg og afsvækket i senere år der. Eller det sidste år, det tror jeg nok, det må have været. Ja. For så han traf jeg blandt andet Johannes Jørgensen, mens han var på tur, og det har nok også været der omkring. Ja, hvornår døde Johannes Jørgensen, det kan jeg ikke huske. Men det kan jeg heller ikke huske. Men det sidste års tid i hvert fald, der var der flere hospitalsindlæggelser, og han var meget afkræftet, og den 2. juni døde han, den 2. juni 1974, døde han så. Mm. Og blev begravet på Turø, på skråningen ude mod Skorp Øresund. Og en af hans gode venner på Turø, det var præsten Johannes Johansen. Som blev biskop. Som senere blev biskop i Helsingør, og som er en af vores nulevende meget store salmedigtere. Ja. Og Johannes Johansen, vi har været en gruppe til at arbejde med disse sager der. Og Johannes Johansen kom en gang, og det var nogle, der foranledte det, over til os, og vi havde en eftermiddag, det meste af en dag, over hos Lone, hvor Johannes Johansen fortalte om dette venskab med Tom Christensen. Ja. Og begge har givet ganske tydelige udtryk, både Tom og Johannes Johansen, udtryk for den betydning, som det venskab har haft for dem begge to. Ja. Det var begge veje. Ja. Og Johannes Johansen fik senere udgivet en lille bog, som fortæller om Tom Christensen på Turø. Den kan man låne på biblioteket. Den kan lånes på biblioteket. Ja. Du kan godt låne den. Jeg har vist den. Når du har. Er der nogle digte, du mener, vi skal høre? Jeg har i hvert fald 2, jeg gerne vil høre. Ja. Ja, det ene, det er hjerte, der rimer på smerte. Hjerte, der rimer på smerte. Kan du finde det? Jamen, det kan jeg godt finde, ja. Skal vi ikke høre forårsdigt om hjerte og smerte? Jo. I foredraget kan jeg huske, at jeg siger noget om, at
mange poeter, de prøver på at undgå disse trivielle ting. Jeg kan i hvert fald huske min dansklærer i gymnasiet, han havde ikke at den håns ord til års for det at rime hjerte på smerte. Nå, men Tom Christensen har altså blandt andet et digt, som hedder Forårsdigt. Foråret løb med mit hjerte i nat, dette forslidte og arret hjerte, som jeg har misbrugt på skændigste vis, både til elskov og vildskab og smerte. Se, hvor behed dit hjerte er rimeligt på smerte. Og da jeg vågnede, der kildrede mit bryst, tomt og bedåret af hjerteløs gyset, og jeg lå hen med et spindeløst smil over mit ansigt i vårbrydningslyset. Se, hvor behændigt gyset er rimet på lyset. Kommer der nu denne vormorgenstund hen til mit leje, en gylden vores kvinde, tager jeg hende i hjerteløs lykke, lykken, som aldrig får plet af et minde. Se, hvor behændigt kvinde er rimet på minde. Smertefrit, let vil jeg elske og le, kærtegne, favntage, viske og kysse, smertefrit let, som de billige rim, jeg i mit digt lader drive og drysse. Se, hvor behændigt kysse er rimet på drysse. Ak, men jeg ved, der vil komme en maj, hvor jeg vil hente mit arrede hjerte, gammelt og rynket som afrevet bark, greb som syv satan af elskov og smerte. Se, hvor behændigt hjerte er rime på smerte. Igen. Ja, det er et pragtfuldt digt. Så skulle vi ikke høre Verlieben er et verbum? Ja, det er lidt i familie med det. Ja. Det er lidt i familie med det. Og der er det jo nok filologen og sprogmanden, som har studeret både engelsk og tysk, der stikker foden frem. Ja. Verlieben er et verbum, som jeg har lært i tysk, men man kan ikke lære det, hvis man er alt for kysk. Verlieben er et verbum, men bøjningen er svag. Man lærer det ved nattetid, men glemmer det ved dag. Nu er det morgentimen med sol på hver det tag, og hver en nattesvigertøs er ved at sakke bag. Ja, alle nattens piger med skørt og spredte flag. Verlieben er et verbum, man glemmer det ved dag. De lange, bumlende og natskygge erotik kan ofte slå mig svare skår i hjertets mekanik. Fra himlens vindue hænger nu solens gule klud, og morgenvinden frisk som vand skal grundigt lufte ud. Luft ud, luft ud, hun var kun en lille slumretøs. Så det er klart, at trofasthed hos hende var porøs. Hos mig blev det til elskov, hos hende var det fag. Verlieben er et verbum, men bøjningen er svag. Så kommer der en lille pause, for nu går han over til et helt andet sprog. Nu sætter jeg mig roligt og læser. Nu sætter jeg mig roligt og læser kønsløst sprog. Slår glose op i et par dage, skal gøre tør og klog. Ti fakta er som rensning for stemningspløret ånd. Der findes mig en helse i et engelsk leksikon. Jeg læser gerne engelsk. Det sprog har intet køn. Men læser jeg for meget tysk, det endte med en søn. Jeg læser altid engelsk. Det sprog har intet køn. Og læser nu så sjældent tysk, så jeg får ingen søn. Vi skal holde os til engelsk. Vi skal holde os til det engelske. Ja, jo, men engelsk har jo ikke noget køn. Nej. Kun falsk. Ja. Tyskerne, de har til gengæld både han og hun og det. Ja, det er det. Men Arthur. Ja.
Det er et af hans ret tidlige digte, og han har kaldt det folkevise, og det er med i Fribyt og drømme, altså hans første digtsamling. Og det var Arthur med blanke nakksko, og det var lørdag, og der var bal, og nogle dansede, og andre drak jo, for det var lørdag, og der var bal. Og Arthur sagde ja, og han sagde ja, jeg kan det gøre for det, kan jeg vel? Og så en pige i noget lilla, og så en søster i noget dræbt. Og dette syn blev jo Arthur vild af, for det var Satan, som de var skabt. Og Arthur sagde ja, og han sagde ja, jeg kan det gøre for det, kan jeg vel? Og han spenderede en masse banko på lille, lille Olivia. De dansede one step og lørdags tango, og andre dansede fra Bolivia. Og han sagde ja, og han sagde ja, jeg kan det gøre for det, kan jeg vel? Og det blev nattakst med bilen hjemme, og det blev nattakst for kys og klap. Og da så søndagen luntede fremad, hvor mønten rullede, og Arthur slap, men Arthur sagde ja, han sagde, tja, jeg er kattegør for det, kan jeg vel? En skønne morgen i en toiletspand fandt en fru Sørensen et barnelig. Den lille lilla holdt så også slet stand for krydsforhør fra vores politi, men Arthur sagde, han sagde, jeg er kattegør for det, kan jeg vel? Og det var Arthur med blanke laksko, og det var lørdag, og der var bal, og nogle dansede, og andre drak jo. Til det var lørdag, og der var bal, og Arthur sagde ja. Han sagde ja, ja, kan du gøre for det? Kan jeg vel? Det var det værd. Arthur, han. Jeg synes, at Thomsen lader skænde sympati for pigen igen. Det synes jeg også. Hvor han har ikke ret meget andet til års for Arthur end et snød. Nej, nej. Hvad er det for nogle linjer, der står på hans gravsten? Det er linjerne fra det afsluttende digt i hans tredje digtsamling. Der hedder Græs. Græs hedder det. Og vil du sige og bare de to linjer, der står? De to linjer, der står på gravstenen er: bøjer jeg mig så dybt, som jeg kan? Vokser min verden sig stor. Ja. Og det er sat på hans gravsten for? Det står på gravstenen. Det passer på ham. Vil du have det hele? Jeg tror, vi skal holde her og sige tusind tak for din indlevelse. Tusind tak. Gerne gjort. Tak. Gerne gjort. Birte, det kører måske 5 minutter nu, fordi det er langt bort. Vi har det sidste med. Nå, jeg tror ikke, der var mere. Hvor? Klar. Skal vi høre Græs? Græs. Græsset er underligt højt for mig, der ligger med næsen mod jord. Bøjer jeg mig så dybt som jeg kan, vokser min verden sig stor. Under de grønne spidsbue på det standser jeg her ved at stå. Tør ej gå vild i det lysende mørke. Tør ej gå vild mellem strå. Inde i stråene stempende haller er der en stemme, der vågner og kalder et stigende. Kommer du nu? Kommer du? Kommer du? Kommer du nu? Du? Nu? Og som et svar tone en klar, underbar, drengeklar stemme i mig. Endnu ej nej. Endnu ej nej. Men når mit vanvid er omme, når mine drømme om storhed er omme, der vil jeg komme. Der vil jeg komme. Der er jeg lille og lykkelig nok.